I sidste chapter nåede vi lige akkurat at skaffe brændstoffet og komme til havnen. Men i det fjerne kunne vi høre kamp. Kommer vi mund for sent. Takke være jer matroser, fik fat i brændstoffet. Kan vi nu lægge til kajs? Alt held og lykke til jer på jeres fremtid i vej. Jo, jeg tror ikke heller lykke kan stoppe den tiger. Det ud til, han allerede er her. Hvilken tiger er det, der taler om, Torden? Det er da i hvert fald ikke mig. Jeg kender ikke noget til det. Torden, stop, stop, ja. Torden, stop. Hvad er det, du har på maven? Er det ikke en tiger? Nej, det er en forvokset panda. Jeg ved ikke, hvad det er, okay? Okay. Det er ikke nogen tiger. Og Pony sagde eller jeg hørte ikke efter. Okay, vi skal have en grøn nøgle her. Der er møg mørkt, Torden. Der er et skib, vi lige ankommet med havnen her. Der er ret så tåget. Kapitel 9, Torden. Vi er kapitel 9 i historien om Piggy. Tror vi er klar, Piggy spawner lige her. Er ret sikker på. Yep! Okay. What? Oh, no, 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 what? No, no, no. Hvad er det? Det ligner en hjort. Eller en el. What? Det er en el. Hvorfor er det en el? Hallo, eller en el? No. Kan jeg lukke døren i hovedet eller, på dig? Det er selvfølgelig... Det kan jeg ikke. Okay. Hvad sagde du, Torne? Nej. Jeg ved ikke, hvor noget som helst er. Torne, jeg stikker af. Jamen, jeg er sammen med Tia. Okay. Held og lykke med det. Jo, mange tak. Okay, hvad siger Pony? Hvad i vandet er det der? Hold dig væk fra det, vær sikker! Den nakkede pony! Der er nogen, der brugte TNT! Den nakkede pony, Torden! TNT? Ja, der er nogen, der brugte dynamit et eller andet sted. Okay. Torden, hvor er vi henne, det her? Den er lige oven over os. Jeg kan høre den. Den lå efter mig. Torden, hvad er det her? Det ligner et eller andet gammelt noget, der fakler og sådan noget. Der er sarkofager! Hvor er du henne? Jeg er nede, der er sarkofager hernede! Hvorfor der hvad er det for en temp? Hvad for en havn vi havnet i? Oj. Der er åbent! Hvor cool! Hvad er det kan her? Du ikke lige ligge dernede og sove? Hvad? Så lige den her. Jeg er ikke en vampyr, Torden, så jeg skal ikke sove her. Det er dig, der kan sove der. Hvad er det? Hvad er det? Hvad lavede du? Ikke noget. Hvad er den der sæd der? Står der noget på de der? Her? Kan du ikke lige kigge? Hold lige øje, Torden. Her ligger kong Milo. Må han herske over de dødes rige for al evighed. What? Kong Milo? No. Her ligger dronningen Viola. Må hun blive ved med at være en, der besejrer i efterlivet. What? Besejrer hvad, Torden? Det er sagt. Og hvorfor er det ham, det han laver? Gik han lige igennem nogle kæmper? Nej, det gjorde han ikke. Torden, jeg har ikke fundet nogen nøgler eller noget som helst. Ja, det er heller ikke. Jeg går bare og udforsker. Lidt rundt. Kan vi kravle op her? Okay. Torden, jeg får din numslige hovedstop. Du kan bare holde afstand. Vi skal bruge en kæmpe planke her, Torden. Nej. Kan du ikke bare lægge dig ned? Ja, det hjælper sig ikke. Jeg troede, du døde. Nej. Du bare hopper. Torden, jeg kan høre den. Ja, vi ses, Torden. Well. Nej, men du skal ikke lukke den bare jeg lukker døren, Torden, efter mig. Nej, bum. Vi skal have orange nøgle her, Torden. Så fokus på at slippe ud, ikke? Patroner. Yes. Orange nøgle. Har ingen anelse om, hvor den er. Der er sikkert nogen, der har taget den. Med en pistol. Okay, lilla nøgle her. Hvor jeg kan høre? Hvad er der her? En pony? Pony ligger... Er pony død, eller bare slået ud? Nå, vent det. Okay. Jeg tror, jeg er blevet til lige at slappe lidt af her. Okay, pony, det gør du bare. Det er bare i orden. Slapsvand, så kan vi bruge ham til. Nå, hvad har du i hænderne, Torden? Du har armor igen. Ja, jeg har stadig ammunition, jo. Der, orange nøgle, Torden. Kom så. Nice. Jeg tager orange nøgle her. Den er vej. Og det er den her vej, Torden. Jeg ved, hvor det er. Det er det. Er solen ved at stå op, Torden, eller ved at gå ned? Pas. Den er lige der. Den så ingenting. Helle kommer. Jeg går ikke derind i det kosteskab der. Torden, stop. Hallo? Så. Hjælp mig. Jeg lukker døren lige i hovedet på dig, Torden. Det går. Hjælp mig. Hvor er alle de andre, Torden? Er de døde, eller hvad? Jeg tror, de er døde. Torden, vi har kun 6 minutter tilbage. Jeg har ikke set nogen andre end dig i rigtig lang tid. Og jeg ved ikke, hvordan jeg har det. Ja, kunne du komme herind, monstru? Lysblå nøgle her. Lige... Hvad? Hvad har du, Torden? Alien brugt en portal fra kosteskabet og så væk. What? Kosteskabet? Jeg har ingen... Kosteskab. Ja, lige præcis. Kosteskabet. Hvor er han? Det ved jeg ikke, men jeg har en armor. Hammer. Jeg ved ikke, hvad jeg tror, du hammer? Det ved jeg ikke. Hvad har vi? Der var en hammer herinde. Okay. Jeg kan ikke høre ham. Tillader mig. Nu teleporter han igen. Han lagde en fælde.
Hvad er det her? Åh, oh, der er blueprint her, Torben. Blueprint. Blueprint. Nice. Sådan der. Okay, og der er en sædel her om bagved, Torben. Kan du holde øje? Jeg har øje. Jeg har øje. Tror du, nogen af dem havde nogen idé om, at gravstederne var hernede, da de byggede havnen? Hmm. Så de byggede en havn oven på et gravsted? Torben, hvorfor er der total her? Det må være en kode. Og det er en kodelås senere, måske. Til at unlock et eller andet specielt i spillet i en anden Piggy-video. Hvor er han henne, Torben? Jeg fik et chok, man. Han er her. Han er her, Torben. Ej, han er grim, ham der. Ja, vi ses. Vi ses. Løb. Du er ikke bare kaldt andre for grim. Okay, undskyld. Det kan man ikke. Nej. Jeg går igennem her. Torben, jeg har ikke været hernede før. Jeg går også igennem. Hvad er det her? What, der er labyrint her? Han prøvede at hoppe over. Det er ikke godt, Torben. Så det er måske herinde, hvis vi bruger hammeren? Ja. Du skal ikke gå i en blindgyde til gengæld. Ja, det kommer til at være hammerfedt, det her. Okay, Torben. Der er lige en sædel her. Og der er en guldløgn, der er en pistol, der er et firtal. Det her rum, det er lidt besynderligt. Hvad er formålet med det? Hvorfor var det her? Vi skal videre med ekspeditionen. Øj, han gav mig chok, ham der. Kan du huske, hvor totallet stod? Ja, i midten. Jeg tror måske, der er sådan tre tal. Okay. Så vi har et total, og vi har et firtal i bunden. Ja, firtallet er nederst. Okay. Har vi undersøgt hele labyrinten? Okay, det har vi nu. Så... Ja. Hvad samlede ham der op, Torben? Jeg har ingen anelse. Han samlede en pistol op, tror jeg. Han er død. Olas er pæst. Olas. Jeg tror, han er død. Torben, jeg er løbet. Hvor, er du nedenunder? Jeg er løbet. Jeg lille nøje ligger herovre. Jamen, jeg er ovenpå. Jeg håber ikke, han går op ned i hovedet på mig. Sådan der. Jeg er ovenpå med hammeren. Åh, no. Er han efter mig, Torben? Nej, please. Please ikke dø. Jeg dør ikke. Jeg er for god til Piggy. Okay, Torben, jeg løber ovenpå igen. Ja, gør det. Gør det. Jeg løber hen og bruger lille nøgle, hvis den ikke allerede bruger blokt. Brugt. Og der er en portal her. Kan jeg gå igennem den portal? Hallo, pas lige på med en. Torben, jeg har en lyseblå nøgle. Det er med udgangen. Eller der, hvor du står exit, Torben. Er du med? Kom nu. Jeg lukker dig. Nej, det gør jeg ikke. Kan vi så komme ud? Hammeren! Hammeren, Torben! Jamen, jeg ved det godt. Men han står lige der jo. Okay, jeg løber en anden vej. Hvis der er kudelås og alt muligt på, så kan vi jo komme ud. Torben, han er efter dig. Åh nej, hjælp mig. Torben, jeg løber ind i hans portal. Og jeg kan sprint. Der sker ikke dytten. Der sker ikke en dyt, når jeg løber ind i portalen. Og jeg husker sprint. Der er kodelås 1-1-1. Okay. Så vi ved, det er 2 og 4. Ja, 2 men hvad, det er midt, 4 der nederst. Hvad er toppen? Det kan du bare prøve dig frem til, jo. jeg fandt ud af det. Det var 3. Go. Hammeren. Hammeret. Nej, vi mangler sølv. Brættet. Og så skal vi have sølvnøglen. Sonja, er den dårlig! Hjælp mig. Jeg tager ikke løbet over. Vi bliver nødt til at løbe hele vejen rundt, Torben. Nej. Kom nu, løb stærkere, men luk døren. Åh, jeg løb stærkere. Jeg løber stærkere end Torben. Gør det da i hvert fald ikke. Jo, det gør jeg. Først. Jeg kan godt love dig for. Jeg er hurtigere end dig lige nu, Torben. Nej, det er du ikke. Pas på, han ikke teleporter. Sådan der. Nej, du prøver at lukke den i hovedet på mig, Torben. Det ved jeg, for jeg prøvede at lukke den i hovedet på dig. Torben, man, han har luret vores plan! Nej. Nå, vent, han faldt ned. Hallo, fisteløjsorden. Kan du ikke gå væk? Hvad laver han? Nej, nu sætter han et fælde over. Torben, gå hen og offre dig. Jeg offrer mig, klar. Vent, Torben. Han er gået en vej, han har ikke set os. Stå helt stille, han er ligesom en dinosaur, han kan ikke se dig. Hallo, vi er her. Stop! Hallo. Okay, Torben. Nu skal vi hoppe over den her fælde. Det er simpelthen... Guldnøgle! Nej, mangler guldnøgle. Det ved jeg, hvor jeg er. Nej, han er. Han er her. Løb. Torben! Kom. Han glider bare, Torben. Det er det klamme, jeg nogensinde har set. Han er slide boy. Vi har landet en minut. Okay, Torben, det skal vi nå, det her. Guldnøglen, den åbner helt klart op for til den anden nøgle. Jeg skal nok gøre det, Torben. Jeg redder dagen. Jeg redder dagen. Kom, redder dagen. Jeg er en dagredder. Dagsredder. Guldnøgle! Dagsredder. Guldnøglen gør den. Jeg går ind og henter nu. Holder du ham beskæftiget, Torben? Nej. Du skal ikke regne med mig, jeg ved ikke, hvor han er. Torben, vi er på en havn. Der må være en eller anden. Får man ikke is på en havn eller sådan noget? Inviterer ham på is eller sådan noget? Torben, du skal ikke tage mig. Hvad har jeg en is for? Kan du tage mig herovre, Torben? Kom nu. Sådan, jeg har sølvnøglen, Torben. Kom nu, man. Jeg har sølvnøglen. Man kan kravle ind herovre, Torben. Hvor kan man kravle hen, hvis man kravler ind derovre? Det ved jeg da ikke, man. Hvor er han? Du går først, Torben. Du går først. Luk døren. Hallo? Luk døren. Han er henne. Ja, ud til hvad, Torben? Vi slipper ud nu. Vi slipper ud nu. Let's go. Nice. Hey. Du der. Vent.
Hvem er du? Jeg er Tigri. Jeg kan huske dit ansigt. Tilbage ved rederiet og fabrikken. Du stoppede Willow og redde de andre. Jeg skylder dig, hvis det er undskyldning. Undskyld for, at jeg prøvede at jage jer. Jeg gjorde bare, hvad jeg blev bedt om, i stedet for at tænke mig om selv. Vi værsinger Torden. Ved godt, hvordan du har det. Samtidig gør vi ting, fordi vi er nødt til det. Ikke fordi vi vil. Så, hvad laver du her? Vi hørte et rygte om en kur. Så vi er her for at redde en ven. Hun er ikke her med jer, er hun vel? Hvem? Willow? Hun hjælper os med at finde kuren. Åh nej. I får det forkerte hold, værsinger Torden. Hun bruger jer for at få ret på mig. Er det ikke åbenlyst? I af alle mennesker burde være klar over det. Hun er ikke typen, der bare ændrer sig. Det hele er et skuespil for hendes egne egoistiske grunde. Hvorfor vil du have fat i kuren så meget? For at redde en af mine gamle venner. Præcis ligesom jer. Hvis I slår jer sammen med mig, så skal jeg nok hjælpe jer med at få jeres ven tilbage. Vi kender dig ikke særlig godt, Tigri. For alt hvad vi ved af, så kunne du lige så godt bare være lige så uærlig som Willow. Vi har ingen anelse. I ved godt selv, hun ikke kan stoles på mere end jeg kan. Vi tilbud står ved sin magt. Vi ses lige pludselig. Hallo, Torden og Værsinger. Er jeg gået glip af? Tigri, tigeren vi efter, leder os efter kuren til sin ven. Han tilbyder at hjælpe os, hvis vi skred for Willow. Jeg vil tage imod det tilbud uden at tøve. Tror du, jeg kan indhente ham? Jeg vil stadig give hende en chance, Pony. Du er nødt til at stole på hende, hvis hun skal kunne stole på os. Jeg gør kun det her for Sissy. Jeg kan ikke kigge på hendes søstre, uden at jeg tænker på hende. Det er der ingen af os, der kan. Vi skal nok redde hende, Pony. Lad os hente de andre og tage dem med op til overfladen. Åh, hvor cool! Ah! Oj, ikke noget at være bange for. Den har ikke nogen motorsav, så du er heldig. Hurtigt, skynd jer indenfor. Det er ikke sikkert herude. Det har I nok allerede bemærket. Mimi, er det dig? Jamen dog, det er flere år siden. Hvordan har du det? Det er også godt at se dig, men ja, jeg tror ikke, der er nogen af os, der har det så godt, hvis man tænker på alt det, der er sket. Åh ja, det har du nok ret i. Åh, introduktioner. Hvordan kunne jeg dog glemme det? Jeg er Kona, opfinderen af Storcenters sikkerhedsdruide, at den uden motorsav, vel at mærke. Det her er min personlige assistent. Hans navn er Robbie. Ah. Han er så nuser. Synes du, robot er nuser? Er der vejen med dig? Lol. Nu er min person dog langt mere fascinerende end teknik, nemlig at studere de inficerede. Ikke at der er noget galt med teknik, naturligvis, men hold nu fast, de skabninger er så spændende. Han er bimt. Bimmer. Kan du fortælle os, hvad der foregår? Militæret har evakueret alle længere op nordpå. En masse af de inficerede dukkede pludselig op, og så begyndte de at bombe stedet. Ser ud til, at de inficerede bliver klogere eller noget i den stil. Jeg tror, herren arbejder på en kur. Er det derfor, I er her? Selvom jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at vi kom for at besøge dig, så er det præcis på grund af kuren, vi er her. Hvorfor er du her? Tror du, de kan tage mig væk fra mit forskning? I deres drømme. Jeg har tænkt mig at blive her så længe jeg kan. Men Robbie og jeg kan faktisk måske hjælpe jer. Virkelig? Der er den pligtdås der.
Det kan du tro. Denne blikdåse kan også mere end du kan. Den kan ikke blive inficeret. I kan bruge udgangen til mit laboratorie nedenunder. Og vi går med jer. Det er nemlig ikke helt ufarligt. Faktisk er det nok farligere dernede, end det er udenfor. Ah, jeg driller jer bare. Jeg tror jeg. Pas godt på dem, Robby. Mimi, det er godt at se dig igen. Der er en radio i laboratoriet. Tag den med dig. Jeg kalder dig op, hvis jeg har nogle nyheder. Held og lykke! Der var meget, man. Det var en møg lang cutscene, det der, Torten. Ikke? Men militæret tager op nordpå. De er gang med at bombe der, hvor vi er. Og der er muligvis en kur. Ham der, han ved det ikke 100%. Men han studerer også de inficerede. Kan vi stole på ham? Man kan aldrig stole på andre end os. Men nu er vi i hvert fald kommet nordpå. Tusind tak, fordi du så med. Tror du, du har nogle gode idéer til, hvad der kommer til at ske, så må du meget gerne føre det ned i kommentarerne. Men ellers så subscribe, så går du ikke klippe af det næste chapter her. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej, hej. Hej.